bare sidder i den god der. Goddag, Christine Stabel-Benn. Goddag. Du er professor i global sundhed ved Syddansk Universitet og har i Berlingske i weekenden været ude og sige, at vi ikke, det ikke nødvendigvis er en god idé at massevaccinere børn, og faktisk heller ikke unge med de her covid-19-vacciner. Ikke vacciner generelt, det skal lige understreges. Hvorfor siger du det, Christine? Det siger jeg af mange forskellige grunde, og der er både nogle grunde, der relaterer sig til, hvad der er godt for den enkelte, og så er der nogle ting, der relaterer sig til, hvad der er godt for samfundet. Så jeg kan jo starte fra en ende af og snakke lidt om, hvis vi ser på det enkelte barn, så er det jo sådan, at vi fra Sundhedsstyrelsens side og dansk side traditionelt har haft det sådan, at vi ikke indfører vacciner, medmindre det er for sygdomme, som har en vis alvorlighed. Og der må vi sige med covid-19, at gudskelov, verden har set helt anderledes ud, hvis det havde forholdt sig anderledes, men gudskelov, så har vi en sygdom, som er meget mild for børn, og for de fleste asymptomatisk, og på den måde, så har vi ikke opfyldt det første og vigtigste kriterie for Sundhedsstyrelsen for at indføre en vaccine til børn, nemlig at sygdommen har en vis alvorlighed. Og dertil kommer et kriterie nummer to, også et meget vigtigt kriterie for Sundhedsstyrelsen, det er jo, at der skal være en klart dokumenteret gavn versus risiko ved at tage vaccinen. Og den situation er vi desværre ikke i endnu med hensyn til de nye covid-vacciner, fordi vi har jo simpelthen ikke haft dem på markedet i særlig lang tid. De har kun givet en betinget godkendelse, og den langtidsopfølgning, som vi gerne vil have efter sådan en vaccine for at være sikker på, at den ikke kommer med nogen uventede risici. Den er simpelthen ikke gennemført, og desværre så ser alt ud til, at den bliver faktisk ikke gennemført ordentligt nu, fordi man har tilladt, at de her vaccineproducenter, som har lavet fase 3-studierne, hvor de har ved lodtrækning fordelt folk til covid-vacciner eller ikke covid-vacciner, og så fulgt dem, jamen de var egentlig designet til at vare 2 år, som er det, man normalt gerne vil have, at en vaccineafprøvning varer for, at man kan få vished for, at der ikke dukker noget op i kølvandet på vaccination, som man ikke havde ventet. Jamen de studier blev faktisk kortet af, typisk eller cirka omkring 6 måneders opfølgningstid, hvor man så begyndte at vaccinere de i kontrolgruppen, som ellers skulle have fungeret som uvaccinerede kontroller op til 2 år. Så det vil sige, at man rent praktisk har simpelthen afsluttet den periode, hvor man på en kontrolleret og ubiased måde kunne sammenligne de vaccinerede og uvaccinerede. Jamen, den periode er ikke blevet 2 år, som man havde regnet med og normalt ville kræve. Den er kun blevet måske 6 måneder. Men Christine, de er jo blevet godkendt af både EMA, altså de europæiske lægemiddelagenturer, og også de danske sundhedsmyndigheder. De har fået det ville man ikke gøre, hvis man ikke var sikker på, at det var testet og var sikkert, eller hvordan? De har fået en betinget godkendelse, så de har ikke fået en fuld godkendelse. Der er stadigvæk forventning om, at der skal laves et yderligere follow-up for sikkerhed. Og det follow-up, siger jeg så, det er blevet amputeret af, at man har vaccineret kontrollerne. Så det er jo en afvejning af, at vi også står i en nødsituation, og derfor har man valgt at gå i gang med nogle vacciner med en, hvad skal man sige, en bypassing af nogle krav, der normalt ville have været opfyldt, før man godkendte vaccinen. Godt, men lad os lige se på, fordi at i det interview, udmærket interview, som Berlingske har lavet med dig, der nævner du et studie, hvor man faktisk hos børn kan se nogle alvorlige bivirkninger i den gruppe, der får vaccinen. Altså der er flere, der får nogle bivirkninger, eller i hvert fald nogle symptomer, end dem, der ikke får. Jeg ved ikke, om du lige kort vil forklare, hvad det er, du har set i det studie. Jo, det vil jeg gerne. Det er det ene studie, som ligger til grund for, at man nu har betinget godkendt vaccinen til de 12-15-årige børn. Og det studie er gennemført på 2260 børn, som så er blevet fulgt op til en måned, efter de har fået anden dose af Pfizers vaccine. Og det, som de konkluderer i studiet, det er, at de så en fin beskyttelse mod covid-19-infektion, og så de ikke nogen alvorlige bivirkninger, som de så relateret til vaccinen. Men det, som jeg gjorde, det var sådan set at bladre rundt i deres ekstra materiale, som ligger ved siden af selve artiklen. Og der kunne jeg nede i deres supplementary table 2, der kunne jeg så finde tallene på, hvor mange severe adverse events, som de havde registreret for de vaccinerede versus de uvaccinerede op til en måned efter anden dosis. Og der kunne jeg så se, at der var en overhyppighed af severe adverse events i de vaccinerede versus de uvaccinerede. Og jeg kunne se, at den var cirka 3 gange højere blandt de vaccinerede, og det samme gjorde sig gældende i den tilsvarende gruppe af 16-25-årige, som de også havde inkluderet i det her studie, og hvis data de præsenterede for første gang. Så inde i den her tabel er der altså både tal på de 12-15-årige og de 16-25-årige, og i begge grupper er der en cirka 3 gange forøget risiko for severe adverse events blandt de vaccinerede versus de uvaccinerede. Og lægger man de 2 grupper sammen,
Så får man det resultat, som jeg også tweetede og skrev om og refererede til i Berlingske, at så er der en 3 gange øget, højsignifikant forøget risiko for at få severe adverse events blandt de vaccinerede versus de uvaccinerede. Ja, og der bliver jeg så lige nødt til at spørge dig, Christine, fordi det er jo stadig meget små tal. Altså den ene gruppe, der er 2, der har fået bivirkninger, og den anden er der 7, altså det er dem, der har fået vaccinen. Er det ikke så små tal, så man kan sige, jamen, er det overhovedet en følge af vaccinen, eller vil de godt kunne have fået de her? Det er noget med noget feber, der er også depression, der er angst, og der er muskelsmerter. Nogle af de bivirkninger, vi normalt også ser for voksne. Hvordan kan du med sikkerhed vide, at det har noget med vaccinen at gøre? Det kan jeg på ingen måde med sikkerhed vide, og det har jeg heller ikke sagt på noget tidspunkt. Jeg har sagt, at altså, hvad skal man sige, og de tal i sig selv, du har fuldstændig ret, de er små, og de er insignifikante. Så det er ikke, der er ikke noget i de tal for børnene i sig selv, de 7 versus 2, som indikerer, at det her det kunne være bare et tilfælde, at vi lige havde haft lidt flere adverse events, severe adverse events i de vaccinerede versus de uvaccinerede. Så det, jeg påpeger i det, jeg har skrevet, og som jeg også har indsendt som svar til artiklen til New England Journal of Medicine, det er jo, at hvis vi ser på de 16-25-årige, som er med i samme artikel, og som er jo, altså det er jo lidt en arbitrær grænse ved 16 år, men det, hvis man ser på kontinuet, så fra 12-25 år, jamen så har vi, 16 versus 5 af de her bivirkninger, og det er ikke tilfældigt, eller hvad skal man sige, der er en sandsynlighed på cirka 1% for, at det var en tilfældig fordeling, du ville opnå, hvis ikke der var nogen forskel reelt på de vaccinerede og de uvaccinerede. Mm. Men i hvert fald god grund til at forske videre i det, når man kan se, at der faktisk er en forskel. Det er bare lige for at forklare, hvilke bivirkninger vi taler om. Det er feber, muskelsmerter, hovedpine, og så er der faktisk også depression og angst. Men er feber, altså nu skal jeg bare lige forstå, der står her, at det er alvorlige bivirkninger, man snakker om, men er feber en alvorlig bivirkning? Vi hører jo om mange, der får feber, når de har taget en vaccine et døgn efter, og så kommer de over det. Altså, er det så slemt at lige få feber efter en vaccine? Nej, det kan du sige. Og det er, hvad skal man sige, det de har vurderet, de har lavet sådan en skala, og så har de sagt, at man har feber på et niveau, hvor man er, altså hvad skal man sige, en severe adverse event, okay. En adverse event på et niveau, hvor man ikke længere kan sådan ligesom opretholde sine daglige aktiviteter. Og der, jeg vil sige, jeg synes, der mangler mange informationer, de oplysninger om, hvad det rent faktisk drejede sig om, er jo først kommet frem efter Berlingske rettede henvendelse til forfatterne, fordi de skriver ikke et ord om, hvad de her bivirkninger rent faktisk er for nogen i deres artikel. Og det understreger for mig, at der er et problem i afrapporteringen af det her. En anden ting er, at de rapporterer ikke data separat for drenge og piger, og vi har allerede set med covid-vacciner, vi ved fra en masse andre vacciner, at der er faktisk forskel på kønnene, når det drejer sig om bivirkninger. Så det, for mig at se, er der nogle fatale udladelser i deres rapportering af bivirkninger, og så er jeg også en opponent af, at de bare fejrer de her ting væk med at sige, at det tror de ikke er relateret til vaccinen. Fordi det er jo en vurderingssag, og problemet er lidt, at vi har sat ulven til at fortælle, hvordan fårene har det her, ikke? Fordi det er medicinalfirmaet selv, som skal vurdere, om de her ting, de ser, har noget at gøre med vaccinen eller ej. Og jeg synes simpelthen ikke rigtigt, det er helt troværdigt. Og i hvert fald er det statistisk modsagt, kan man sige. Fordi hvis du ser en overhyppighed blandt de vaccinerede versus de ikke vaccinerede, jamen så kan du jo ikke bare sige, det skyldes ikke vaccinen. Altså det, så har man et forklaringsproblem, synes jeg. Så det, hvad skal man sige, de tal i sig selv er absolut ikke sådan, så jeg vil sige, at det ligner den rene dødsdom at få vaccinen for børn. Det er på ingen måde for at overdramatisere dem. Det er bare for at påpege, at vi har nogle problemer omkring, eller vi er i hvert fald nødt til at holde meget vågent øje omkring, hvad kunne der være for bivirkninger. Og jeg synes simpelthen ikke, det her lille studie på 2260 børn, der faktisk ovenikøbet viser en signifikant forøget risiko for severe adverse events blandt dem og deres lidt ældre kollegaer der, at det er grundlag nok for at indføre og føle sig tryg og sikker ved, at vi bare kan vaccinere løs på de 12-15-årige. Og der er mange af jer, der allerede skriver, og jeg tænker, vi begynder så småt på det. Madeleine Scanlon, der er også kommentar, det er ikke kun spørgsmål, skriver, nej, raske børn og unge skal ikke vaccineres mod covid-19. Men så kunne jeg godt tænke mig at stille dig spørgsmål. Det skal jo lige påpeges, at vi massevaccinerer jo børn og unge helt ned til 16, som det ser ud nu. Men så lad mig spørge dig, hvor synes du, aldersgrænsen skal sættes? Jeg kan jo ikke sådan ene mand gå ind og bestemme, hvordan Danmarks vaccinationsstrategi skal se ud. Den er besluttet af nogle andre, og den er, at vi skal tilbyde vaccinen ned til 16 år.
Det, som jeg prøver at slå et slag for, det er, at vi i hvert fald ikke skal gå længere ned. Og det er da en diskussion, som vi forhåbentlig stadigvæk har åben, og som man stadigvæk kan have en vis indflydelse på. Men hvor langt op skulle vi efter din personlige vurdering gå? Fordi der er jo også et hensyn til kollektivet. Jamen, vi kan måske tage fat på den med kollektivet, ja, også. Gerne. Fordi er det nu godt? Altså, nu snakkede vi om det her med individet. Vi snakkede om, at de individuelle ting gør, at vi endnu ikke har en sygdom, der er alvorlig. Det kan ændre sig, men det er den ikke med de nuværende udgaver, vi har for børn. Vi har en vaccine, hvor der ikke er en veldokumenteret gavn over risiko. Og så er der faktisk også det tredje forhold for børn, at man får formentlig en bedre immunitet, hvis man får den naturlige sygdom, end hvis man får vaccinesygdommen. Det er nemlig interessant, fordi det bliver jeg lige nødt til at bryde ind, fordi vi har hørt jo igen og igen, blandt andet fra Allan Randrup, som også Berlingske også har talt med, at det er vigtigt at få vaccineret så stor en del af befolkningen som muligt, fordi at virus ellers kan mutere. Men der er det, du siger, at det ikke nødvendigvis tilfældet for børn og unge, at det er vigtigt at få vaccineret dem lige i forhold til mutationer og i forhold til, hvor længe man er immun over for covid-19. Det må du meget gerne uddybe. Det er enormt interessant, synes jeg. Det er to lidt forskellige ting, men jeg vil gerne starte på det med immuniteten og sige, at formentlig så bliver man bedre immun, hvis man får den naturlige infektion, end hvis man får coronavirusvaccinen. Og lad mig lige gøre det færdigt med det argument ved at forklare, at jamen, coronavirusvaccinen den indeholder jo kun en del af selve coronavirus. Og det er det her spike-protein. Og det vil sige, at man danner antistoffer og immunitet mod spike-proteinet, men resten af virus er måske 4 gange større eller et eller andet. Vi har i hvert fald omkring cirka 80% af det cellulære respons, man laver på viruset. Jamen det er mod steder på viruset, som ligger uden for spike-proteinet. Så når man møder det hele virus, jamen så danner man antistoffer og T-cellerespons mod hele virus. Og det er spike-proteinet, som faktisk har tilbøjelighed til at mutere og ændre sig. Så det betyder, at det antistoffer og cellulære respons, man danner mod resten af virus, ud over spike-proteinet, hvis man bliver naturligt inficeret, jamen de vil de vil altså være mod dele af virus, som er mere stabile, og det vil så sige, selvom virus muterer og laver alle mulige mutationer i spike-proteinet, jamen så vil man stadigvæk have en immunitet, som formentlig for alt, hvad vi ved om immunsystemet og infektioner og virer osv., vil gøre, at man ikke bliver inficeret igen, eller hvis man bliver inficeret, så bliver det en mild omgang. Så på den måde, så kan man sige, at man har måske immunitet mod 20% af virus, hvis man er blevet vaccineret, man har mod 100% af virus, hvis man er blevet naturligt inficeret. Så det er faktisk bedre. Det jeg egentlig kan konkludere, så det er, at det er faktisk bedre for et barn eller et ung menneske at få covid-19, end det er at få en vaccine i forhold til at blive immun. Ja. Og senere hen i livet, eller hvordan? Ja, altså hvis virus bliver ved med at cirkulere, hvis den opfører sig som andre coronavirus, jeg skal skynde mig at sige, at der er selvfølgelig en masse ubekendte i det, vi snakker om nu, og jeg kan tage fejl, men jeg læner mig op af, hvad vi ved om de andre coronavirus, og jeg læner mig op af, hvad vi ved om immunsystemet, jamen så betyder det, at med de andre coronaviruser, vi har i blandt os, og som formentlig i hvert fald en af dem er startet som en lignende pandemi, jamen så har vi det sådan, at det er en virus, vi møder som børn, vi dræner en bred naturlig immunitet. Når vi så møder den senere i livet, jamen så reagerer vi med et boost af vores immunitet. Det bliver simpelthen bare lige piftet lidt op igen. Vi bliver ikke alvorligt syge, vi får måske en forkølelse, og så går der nogle år, så er den immunitet dampet af, så møder vi virus igen og får et nyt boost. Så man kan sige, det som jeg godt kunne ønske mig for coronavirus, det er, at vi hurtigst muligt får den gjort til sådan en børnesygdom. Og det gør vi ved at lade børnene lade sig naturligt inficere. Det gør vi også ved at have et vist niveau af virus, der cirkulerer i samfundet, så man får boostet sin immunitet en gang imellem. Fordi så tror jeg ikke, at den her sygdom kommer til at genere os mere, så bliver det den her hamløse coronavirus. Så vi afliver faktisk, nej ikke afliver, men vi bekæmper faktisk corona bedst, hvis vi har en vis del af befolkningen, helt ærligt, hånden på hjertet, der ikke er vaccineret. Ja. Og det skal selvfølgelig være de unge, som har den mindste risiko for alvorlig sygdom, men får vi trykket, og det er der forskere, der har publiceret i Science for nogle måneder siden, får vi trykket virustrykket for meget i bunden, smitten for langt ned, så får vi meget langsommere den transition hen til at få gjort coronavirus til endemisk, som vi kalder det, altså sådan noget, der bare cirkulerer omkring os. Jamen, det kommer til at tage længere tid, jo mere vi presser smittetrykket ned. Så vi skal selvfølgelig finde en fornuftig balance. Men du mener stadig, at vi skal op på et vist niveau af vaccinationer, eller hvordan? Jeg mener helt sikkert, at vi skal vaccinere dem, der er sårbare og gamle og svækket og i risiko for alvorlig coronavirus. Det er 100% sikkert. Og jeg mener jo også, at nu har jeg da taget en beslutning om
at tilbyde vaccinen til hele befolkningen ned til 16 år. Og der kan jo være grunden til, at man også som 22-årig gerne vil have den her vaccine, selvom man måske ikke har en alvorlig eller risiko for at få alvorlig coronavirusvaccine. Jeg snakkede for eksempel med en, som sagde, at hun var så angst for corona, så hun havde simpelthen ikke gået uden for en dør siden marts 2020. Ja. Og for sådan en person, så kan man jo sige, jamen så ser det individuelle valg ud, om hvor bange er jeg for sygdommen, og hvor bange er jeg for eventuelle bivirkninger og det faktum, at vaccinen ikke er så velundersøgt endnu, jamen der kan den balance se helt forskellig ud, også selvom du egentlig tilhører en, altså selvom du er en 20-årig eller en 80-årig, og den ser dybt forskellig ud, om du er en 20-årig eller 80-årig, på grund af risikoen for alvorlig covid, men der kan være andre forhold, der spiller ind i den beslutning. Og jeg bliver bare lige nødt til for folk, der hopper ud af en og understreger, for jeg kan se, der er nogen i kommentarfeltet, som er sådan imod vacciner per definition. Det er Christine ikke. Det er jeg på ingen du måde. Du mener, hvis jeg lige må få lov til at lægge ordene i din mund, du mener, at man skal se på den individuelle vaccine og på aldersgrupper og vurdere ud fra det, om det er hensigtsmæssigt. Men jeg går ud fra, at du for eksempel synes, det er en rigtig god idé med MFR-vacciner. Jeg synes, det er en fantastisk god idé med MFR-vacciner, og jeg skal skynde mig at understrege, at begge mine børn har fået det fulde danske vaccinationsprogram og lidt mere til. Så jeg er på ingen måde imod vacciner, men jeg er for, at vi ikke snakker om dem i som en fælles betegnelse og bare siger vacciner, lige så lidt som vi vil bare sige, at medicin er godt. Der er vacciner, som er bedre end andre. Der er vacciner, som har en altså, helt åbenlyse fordel versus ulemper. Der er andre, som man måske mere tager sådan, for at være på 100% sikker-agtig. Det ser forskelligt ud, og det ser for en sygdom som coronavirus, det er jo sådan lidt historisk, at vi lige nu vaccinerer hele befolkningen på en gang. Jamen, når der er så forskellig en risikoprofil for at blive alvorligt syg med coronavirusvaccine, så er det jo også meget åbenlyst, at vi skal diskutere, om der er sådan en one size fits all i forhold til at lade sig vaccinere. Ja. Og der er mange, der er rigtig glade i kommentarfeltet. Anastasia skriver for eksempel, tak kære Christine, og Susanne Andersen skriver endelig en, der åbner munden. Og så er der et rigtig interessant spørgsmål, i virkeligheden som hæfter sig lidt på nummer to større spørgsmål, jeg stillede dig om immunforsvar. Fordi Sten Løfstrøm spørger, skaber vaccinen nedsat immunitet over for nye vira? Og der tænker jeg, Christine, der er jo faktisk forskellige typer af vacciner. Altså der er mRNA-vaccinerne, og så er der den anden type, hvor det egentlig er noget forkølelsesvirus. Og der ved jeg, at du siger til Berlingske, at det kan faktisk, og nu bliver det lidt voldsomt sprogbrug, sorry, men at det kan være en tikkende bombe i immunforsvaret. Kan være, skal det måske lige understreges, ikke? Det vil jeg godt lige have dig til at uddybe. Altså, er der simpelthen en risiko for, at med Pfizer-vaccinen, at man kan blive mere modtagelig over for andre typer af infektioner end covid-19 for eksempel? Ja, altså der bevæger vi os ind på det, jeg har forsket i næsten 30 år, og det er vacciners uspecifikke effekter på immunsystemet. Fordi det, vi har kunne vise, det er, at vacciner, udover at komme med beskyttelse mod vaccinesygdommen, jamen så kommer de også med en effekt på det generelle immunsystem. Og det har været meget svært at komme igennem med, fordi det strider mod, hvad der står i de medicinske lærebøger og bøgerne om vacciner og immunologi osv. Men vi er godt hjulpet på vej nu af, at der også nu kommer immunologiske studier. Så det, vi har lavet, det er sådan en befolkningsstudie, hvor vi bare kunne se, når vi indfører nogle vacciner, jamen så er dødeligheden faldet langt mere, end vi kunne forklare ud fra beskyttelse mod vaccinesygdomme. Men for andre vacciners vedkommende, selvom de har beskyttet mod alvorlige sygdomme, jamen så har de faktisk øget modtageligheden over for andre infektionssygdomme. Det har vi set nede i Afrika, skal jeg skynde mig at sige. Så det har været udgangspunktet for observationen. Det, som vores hollandske kolleger ikke mindst har været instrumentelle i at vise, det er, jamen det er faktisk rigtigt nok, at vaccinerne kan påvirke ikke bare det her adaptive, det tillærte immunsystem, hvor vi har tillagt, som vi har tillagt at have al hukommelsen efter en vaccination, men også det innate immunsystem, som er sådan mere generelle first line of defense, vi alle sammen har. Så lige pludselig passer pengene. Vi har nogle epidemiologiske observationer af, at vaccinerne kan have de her brede effekter på andre sygdomme, og nu kan vi også forklare det immunologisk. Og det mønster, som vi har set i Afrika, og som også er blevet bekræftet i højindkomstlande, det er altså de her levende svækkede vacciner, den lidt ældre type vacciner, som går ind og skaber en mild mini-infektion i kroppen. De giver en ekstra beskyttelse mod en lang række sygdomme, mens de ikke levende vacciner, og der taler vi altså om vacciner, hvor man har dræbt vaccineorganismen, eller inaktiveret den på en eller anden måde, eller taget dele ud af den, eller sådan noget. Jamen de vacciner, de ser faktisk ud til, selvom de beskytter mod vaccinesygdommen, at kunne
gør det her innate immunsystem en lille smule dovent, og dermed øge modtageligheden over for andre infektioner. Det kan have fatale betydninger i Afrika, hvor vi arbejder, hvor der er så mange infektionssygdomme og så dårligt et hospitalsystem. Hvorimod det selvfølgelig betyder mindre, hvis det også optræder i vores del af verden. Men lad mig spørge dig måske sådan helt firkantet. Kan der fx være større risiko for at få lungebetændelse? Ja, og det er jo præcis hvis det, som er... Hvis du har fået en Pfizer-vaccine? Ja, hvis vi skal lige gøre det generelle færdigt først. Jeg ved godt, det er meget firkantet spurgt, men ja. Hvis vi nu skal gøre det generelle færdigt først, så vil jeg sige ja. Så det, vi har set i Afrika, det er jo, at du kan få en vaccine mod difteri, tetanus og kihoste, og den kan, altså 3 måneder efter, så kan du få en lungebetændelse på grund af den vaccine. Der er simpelthen en overhyppighed af lungebetændelser blandt piger, specielt, der har fået den her vaccine, versus piger, der ikke har fået den endnu, som jo ikke skulle være der, og som vi nu kan forklare immunologisk med, at det her innate immunsystem bliver lidt mere dovent, det lader lidt flere infektioner komme ombord. Så vi har set det mønster, at man kan få nogle urelaterede infektioner af de vacciner. Og det er jo, min store bekymring er jo, at det undersøges pt. Ikke i forbindelse med, at vacciner bliver testet, og de nye vacciner, Pfizer-vaccinerne, mRNA-vaccinerne og adenovirus-vaccinerne, de er heller ikke undersøgt for deres effekt på det generelle immunsystem. Og for en, der har arbejdet med det i 28 år, så er det så åbenlyst, at det er en udladelse, en vigtig udladelse, som vi er nødt til at rette op på hurtigst muligt, fordi vi kan ikke bare tillade os at regne med, at vacciner kun giver beskyttelse mod vaccinesygdommen og ikke påvirker immunsystemet mere bredt. Det er simpelthen mod bedre vidende nu. Så de undersøgelser er ikke lavet. Man har simpelthen ikke i de trials, der er lavet af de nye vacciner, kigget på, om folk fik for eksempel en lungebetændelse eller en voldsom bronkitis eller noget andet. Eller i hvert fald har man gjort, som de amerikanske forskere i studierne af de her børn, som vi lige snakkede om, det man har sagt, det er jo ikke relateret til vaccinen. For all we know, så kan vacciner ikke give øget risiko for en lungebetændelse. Så de henholder sig til den gamle forståelse af vacciner. Og derfor så har man ikke, og det gør hele systemet som sådan, så derfor har man ikke indbygget den testning af, hvordan virker vaccinerne på den generelle sundhed, hvordan virker den på, om man simpelthen generelt bliver sundere eller ej. Og det er jo det spørgsmål, som alle stiller sig selv, når de går hen og tager en vaccine, og som der gerne skal være et klart svar på. Med hensyn til de nye vacciner, nu ved jeg, at det bliver et langt svar, så har man med mRNA-vaccinerne lavet det første lille studie blandt vores hollandske kolleger, hvor de har kigget på folk, der har fået mRNA-vaccinerne. Og jeg har faktisk været i tvivl. Jeg har tænkt, det kan godt være, at de er så tæt på at ligne noget levende, så de kunne give den her samme gavnlige effekt på immunsystemet, som vi har set for andre levende vacciner. Men desværre, så vil jeg sige, så bliver jeg skuffet over at se resultaterne, fordi de peger i den modsatte retning, nemlig på, at mRNA-vaccinerne kan gør det innate immunsystem mere dovent. Så når man tager celler fra en person, som har fået mRNA-vaccine, og stimulerer dem med ting, der ligner en bakterie eller ligner en virus, jamen så er de mere slatne, efter de har fået vaccinen, end de var, før de fik vaccinen. Mm. Det her, det er meget preliminært. Det er et lille studie med 16 personer, og jeg ville slet ikke snakke om det, hvis ikke det var, fordi de har testet den her vaccine på præcis den samme måde, som de har testet alle de andre levende og ikke levende vacciner. Og det er altså en model, vi kender, der fungerer og giver reproducerbare resultater og passer med de epidemiologiske fund. Og så det står på skuldrene af en hel masse andre studier. Det står ikke alene, det her studie. Og det er derfor, jeg alligevel har hæftet mig ved det og synes, at det altså, det er ikke igen udslagsgivende. Det er ikke noget, der siger, at den her vaccine kan vi simpelthen ikke give, men det er noget, der skriger til himlen på, at det er meget, meget vigtigt, at vi får undersøgt, hvordan mRNA-vaccinen påvirker risikoen over for andre infektionssygdomme. For vi ønsker at have den viden med i spillet, når vi skal give folk vaccinen og fortælle dem, hvad deres fordele og ulemper er. Så skal de jo vide, om beskyttelsen mod coronavirusinfektion kommer med en pris. Der er så mange ting, jeg gerne vil snakke med dig om. Der er så mange spørgsmål fra læserne, og vi har ikke så meget tid tilbage. Lige før vi tager et par sidste spørgsmål, Christine, så vil jeg gerne lige spørge dig. Hvis man har en datter eller en søn på 14, skal man så, synes du så, at man skal lade vedkommende vaccinere? Nej, det gør jeg ikke. Og det er nødt til at sige helt, helt firkantet. Det synes jeg simpelthen ikke, man skal. Du siger jo også, at vira deler sig faktisk markant mindre på børn og unge, end de gør. Den fik vi aldrig rundet af. Nej, altså det her med, om børnene er skyld i mutationer, det er altså lidt et udokumenteret dogme, fordi børn har meget, meget lavt viral load. De har meget mindre virus i kroppen end for eksempel ældre. Og dem, der er virus
hvor virus deler sig meget, det er dem, der ligesom kan give anledning til mutationer. Så risikoen for, at et barn giver anledning til nye mutationer, er langt mindre end for, at en ældre og immunsvækket person gør det. Og man har faktisk kunne jævnføre nogle af de her mutationer netop til præcis folk med seriøs svækkelse af immunsystemet, som har haft virus i kroppen i månedsvis. Så jeg er ikke bekymret på den måde for, at børnene laver mutationer. Og det skal i det samlede spil, så skal det jo simpelthen alt sammen tages ind i betragtning, og også med hvilken risiko versus gavn, eller gavn versus risiko, som børnene har i forhold til at blive vaccineret. Og for et barn siger du, det er sundere at få covid-19, end at blive vaccineret. Ja, og for samfundet er det jo også på sigt, at jeg ser, at det vi ønsker at komme hen imod, det er at få, altså det vi ikke kan undgå, for vi kommer aldrig til at udrydde det her virus. Så er det, vi skal hen imod, det er jo at få gjort sygdommen til en børnesygdom. Og dermed er vi alle sammen faktisk bedre tjent med, at børnene tager ind fra holdet ved at tage den asymptomatiske eller meget, meget milde infektion, få den naturlige immunitet, og at vi så har cirkulerende. For på den måde hurtigst muligt, og igen, det er beregninger i science, der ligger bag det, jeg sidder og siger her, for hurtigst muligt at nå hen til den situation, hvor virus er endemisk, og dermed ikke nogen trussel for os længere. Og det når vi bedre ved, at den cirkulerer noget, end at vi alle sammen er vaccineret, kan Præcis. Jeg forstå på dig. Ja. Det er sindssygt interessant det her, Christine. Vi kunne simpelthen blive ved, og så bliver jeg simpelthen nødt til at spørge dig. Jeg er lige blevet 40. Jeg har lige bestilt en Pfizer-vaccine. Synes du, jeg skal gøre det? Så kan jeg svare dig, og det er jeg glad for at kunne svare rigtig mange mennesker på en gang, for der er mange, der skriver til mig med den slags spørgsmål. Mm-hmm. Jeg har simpelthen desværre ikke ressourcer og mulighed for, og tror ikke, jeg må heller bare sådan give individuelle råd på den måde. Det er en kamp, som jeg ikke har tænkt mig at kaste mig ind i, desværre. Så du er on your own. Hvad med dig selv? Har du tænkt dig at blive vaccineret? Jamen, det synes jeg er en privat sag. Mm. Det synes jeg ikke påvirker hvad jeg siger om, hvorvidt børn skal vaccineres eller ej. Jeg synes, det er en privat sag. Jeg synes, det er noget, man Jamen, ikke skal... Det er bare fordi, Christine, ja. Jeg kan ikke lade mig at tænke, nu de ting, du snakker om omkring børn, jeg kan godt se det der med, at vira deler sig mere hos ældre end hos børn. Men nogle af de andre ting omkring immunforsvar og andet, det gælder vel ikke kun børn, det gælder vel også voksne? Det gør det, ja. Det er vel det samme? Ja, men altså der kan man sige, det vi står med igen hele tiden som individer, hvor vi er henne i alderen, det var der jeg startede, det er måske også et meget godt sted at slutte, det er jo med en personlig afvejning, som jeg synes skal være helt individuel, der hedder, er jeg mest bange for sygdommen, eller er jeg mest bange for mulige bivirkninger med vaccinen? Og jeg skal skynde mig at sige, vi har set de her blodpropper, vi har et signal nu på unge mænd i forhold til hjertebetændelse, men det er jo ikke sådan, så de er sprunget op med bivirkninger, i hvert fald ikke nogen, vi har hørt om af de nye vacciner. Men så det er jo i høj grad også nogle teoretiske bivirkninger. Det er de her tanker om, jamen kan det være, at vaccinen påvirker mig på andre måder, på den lange bane. Og de overvejelser synes jeg er helt reelle, fordi vi har simpelthen ikke gode data til at sige, at nej, der er ikke nogen alvorlige bivirkninger, heller ikke down the road. Heller ikke, når man bliver vaccineret år efter år efter år, hvad der måske kan ende med at blive slutscenariet her. Så enhver må veje for sig selv, hvor bange er jeg for sygdommen, hvor bange er jeg for de her teoretiske bivirkninger, eller det ukendte ved vaccinen. Det, som jeg synes er vigtigt at understrege, det er, at jeg synes, det er i den grad uacceptabelt, hvis den beslutning påvirkes af enten... Et coronapas, for eksempel. At coronapas, ja. Eller at det påvirkes af gruppepres. Det her, det er en individuel afvejning. Og det er jeg meget enig med dig i. Altså, det er jo næsten sådan, at dem, der ikke vælger at lade sig vaccinere, de tør nærmest ikke sige det, fordi så bliver de udskammet, plus de mister den her gulerod, der er et coronapas. Ja. Hvordan har du det sådan rent etisk med det? Jamen, jeg synes, det er dybt problematisk. Det synes jeg simpelthen, at vi har gjort det. Jeg har ikke snakket med nogen unge mennesker, som siger, at de tager vaccinen. Måske fra set den der 22-årige, jeg snakkede om, så har jeg ikke snakket med nogen unge mennesker, som siger, at de har lyst til at tage vaccinen, fordi de er bange for sygdommen. Men jeg har hørt rigtig mange sige, at de gerne vil tage ind for holdet. Gerne vil have et coronapas. Eller de gerne vil have et coronapas. Og begge dele synes jeg er problematisk, fordi det er jo politisk skabte konditioner eller dikotomier, kan man sige. Det er en falsk dikotomi i mine øjne. Du må lige øjne. Sige, hvad dikotomi betyder på en måde. Ja, hvad skal man sige? En modsætningsforhold. Ja. Altså, det er jo et modsætningsforhold, vi i hvert fald skal diskutere. Er det reelt, at det hedder sig, at enten lader du dig vaccinere, eller også kommer du ikke tilbage til det, du kender? Det synes jeg, vi skal diskutere, og det synes jeg faktisk, de unge skal sætte på dagsordenen om, ikke? I hvert fald om nogen. Ikke? Er det rigtigt? Er den præmis rigtig? Og på samme måde, som jeg også har argumenteret for, vi skal også sætte spørgsmålstegn ved at diskutere, er det rigtigt, at du tager ind for holdet? Tænk, hvis det faktisk var sådan, at du ikke tog ind for holdet. Men det var bedre, at du fik virusen og blev immun på den måde? Det er i hvert fald noget, som jeg synes, vi skal have op på bordet.
Og det, ja, løbet er måske ved at være kørt for de 16-30-årige, men jeg synes i hvert fald også, jeg synes det er vigtigt at understrege, at de her ting med, at jeg synes det skal være en individuel beslutning. Og så synes jeg for børnene, at vi stadigvæk skal diskutere, om det overhovedet skal indføres. Og så spørger Enrica Clemenzi, men vi kender jo heller ikke langtidseffekterne af corona, og det er jo fuldstændig korrekt, Christine, fordi noget vi jo ikke har nævnt her, det er jo også senfølger. Det kan godt være, at en ung kvinde som mig på 40 ikke bliver alvorligt syg, men jeg har jo mødt også mennesker, der var yngre end mig, som har lidt af senfølger i månedsvis. Nogle af dem har endda haft svært ved at passe deres arbejde. Ja. Kunne det ikke også være en god grund til at blive vaccineret? Jo, det er heldigvis noget, som er relateret til alder og til, hvor syg man har været. Ikke? Så det er jo noget igen, som spiller og skal og bør spille en rolle i overvejelsen, når man har nået op over en vis alder. Men i hvert fald for børnenes vedkommende, for at slutte af med dem, og det var dem, vi startede med også, så er risikoen for senfølger helt ubetydelig ifølge formanden for de danske børnelæger. Og så spørger Maja Lund Petersen, hvorfor anbefaler Sundhedsstyrelsen så at blive vaccineret, selvom man har haft corona? Det har virkelig også undret mig. For det er jo... der er du jo immun. Jeg ved godt, du ikke er immun måske resten af livet, men hvorfor filan skal du da lade dig vaccinere, hvis du har haft infektionen? Den skaber jo immunitet. Det har jeg også spurgt mig selv om, og det er jo en rigtig god diskussion. Det er næsten en helt ny gang, 45 minutter her. Fordi jeg synes jo ikke, der er grund til at tage vaccinen, efter man har haft en naturlig infektion. Vi får flere og flere data på, at man får en god og langvarig immunitet efter naturlig infektion. Og blandt andet så har man kunne vise, at der inde i knoglemarven er de her plasmaceller, hukommelsesceller, som er klar til at blive reaktiveret, hvis det er, at man får, hvis man møder virus igen. Og på lignende vis så har man kunne vise i en meta-analyse af 25 studier, at der er T-celler, som jeg også var inde på tidligere, mod hele virus og også det beredskab i posen, ikke, hvis det er, at man har været naturligt inficeret. Og vi er jo altså halvandet år inde i pandemien. Vi har haft under 100, meget bekendt, bekræftede reinfektioner med coronavirus, så de epidemiologiske data taler jo også for sig selv. Det her, det er ikke en høj risiko for at gå hen og blive vaccineret igen, eller for at blive inficeret igen. Og hvis man det samme som en vaccine er i virkeligheden måske mere effektiv end en vaccine. Ja, og det er jo faktisk det princip, som de levende vacciner bygger på. Det er jo at gå ind og lave en mild infektion, der er så mild, at man ikke får symptomer af den, men at man får den her brede immunitet. Og det er derfor, at de levende vacciner faktisk også for det meste giver en god, meget langvarig immunitet allerede efter en dosis, mens de ikke levende vacciner, det er jo dem, man skal tilbage og have typisk, altså som børnene med 3, 5 og 12 måneder, boosterdosis ved 5 år. Det er de vacciner, som alle kender, fordi de skal til lægen og have dem flere gange. Så de levende svækkede vacciner / den milde infektion kan noget. Jeg er jo så en fortaler for f.eks. MFR-vaccinen, hvor man kunne gå ind og sige, at man faktisk ser det ud til, at hvis du får mæslinger, milde mæslinger, så har du også et bedre immunsystem og et bred immunitet mod mæslinger. Men der er mæslinger jo så en risiko. Den naturlige infektion kommer altså med en risiko. Det er en farlig sygdom. Det kommer med en risiko. Mæslinger er altså ikke så farlig, hvis du er i Danmark, men det er stadigvæk en potentielt farlig sygdom. Og den naturlige infektion kommer jo altid med en risiko, og det er det, der er det vidunderlige princip ved den levende vaccine. Det er jo, at man har taget den risiko væk, men stadigvæk giver en mild infektion med den bredde og dybde i immunsystemet, som gør, at man får en god immunitet. Du er en sand ekspert, skriver Rødt Luvan, og det er du faktisk. Du har forsket i vacciner i mange, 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 mange år. Og så skriver Carina Christensen, hun er fantastisk til at forklare. Hun burde få sendetid på DR1. Der er rigtig mange gode... Altså, vi skal jo egentlig til at stoppe. Jeg skal bare lige se, om jeg har et sidste spørgsmål, som jeg synes jeg ligesom slår hovedet på sømmet her. Som vi kan slutte af med... Nå, men der er rigtig mange, der skriver tak. Måske et super godt måde at slutte af på her nu. Noget jeg faktisk godt kunne tænke mig at vide, og der synes jeg faktisk, den her kommentar er god fra Jakob Pedersen. Jeg er først kommet til nu og ved derfor ikke alt, hvad der er blevet sagt. Men hvad synes du om Anders Tegnell, som jeg synes minder lidt imod det her med at snakke om immunitet? Og det var måske også det, jeg ville spørge dig lidt om, Christine, fordi de fleste eksperter i debatten er jo... lidt på en anden hold end dit, vil jeg sige. Hvordan kan det være, at der er så skæv en fordeling, og du, altså, hvad giver dig mere ret end alle de andre? Og nu laver jeg så en journalistisk dødssynd og stiller dig to spørgsmål i et. Er du mere enig med Anders Tegnell i Sverige, end du er med for eksempel Søren Brostrøm i Danmark?
Frederiksen. Jeg tror faktisk, jeg vil undlade at glide af på det der andet spørgsmål. Jeg vil godt vende tilbage til det første spørgsmål, fordi altså, det, der giver mig ret til det, det er jo, at vi har brug for at have en nuanceret debat. Og jeg synes, vi har haft en ensidig debat i Danmark, fordi vi har jo haft et narrativ, der var meget dominerende, og så har der været simpelthen været sværere at komme til og tale. Og jeg er ikke specielt vild efter at være i medierne på nogen måde. Jeg tror bare, jeg har oplevet, at der var ligesom et ansvarsvakuum. Der var et tomrum et sted, hvor der ikke blev sagt noget, som jeg synes var korrekt eller vigtigt at få med en nuance og få med i debatten. Og så er jeg gået ind og taget den plads, fordi der ikke lige stod nogen andre, og fordi jeg synes, der manglede nogen. Men grunden til, at der ikke har været nogen der, det tror jeg ikke er så meget, fordi jeg står meget alene med mine synspunkter. Jeg tror simpelthen bare også, at der er mange, der har følt sig kyst væk af, at det har været så ensidigt. For eksempel altså, at den sådan omtale af Atignel, for eksempel, har altså, og at de folk, som skrev... Men er du enig med ham? det er jo svært at sige. Han har gjort mange forskellige ting. Jeg kan ikke lave en carte blanche og sige, at jeg bare er enig med alt, hvad Tegnell har gjort. Han overså de ældre i Sverige lige i starten. Det synes jeg var et stort blond, ikke? Altså, at der kom så meget smitte på de svenske plejehjem. Men jeg tror nok, altså jeg har jo også signeret Great Barrington Declaration, uden at være 100% enig i alt, hvad der står, men i grundtanken om, at når man har en sygdom, der er så aldersskæv og rammer særskilt en vis gruppe personer så alvorligt, jamen så er en one size fits all intervention som en lockdown, generel lockdown, så er det måske ikke nødvendigvis det. Det er et meget blunt instrument, hvor man måske kunne have lavet noget mere raffineret, hvis man havde fået en god diskussion omkring det. Men der har været en tæt på censureret debat, fordi man har fået så mange ører til, hvis man har sagt det, at mange simpelthen har meldt sig ud. Og ja, jeg vil selvfølgelig ønske, at vi kunne sidde og sige, når du er den alder, så skal du lade dig vaccinere, når du er den alder, skal du ikke. Men det vil du så ikke. Men kan du bare her til allersidst måske sige, hvad frygter du om 10 år sker med os, eller dem, nu må vi se, der er blevet vaccineret med for eksempel Pfizer? Hvad er det værste scenarie, og hvad er det bedste scenarie? Ej, men det synes jeg lidt af firmangen. Det har jeg ikke lyst til at kaste mig ud i. Men jeg tænker, at vi skal tænke over som samfund, om vi har... Altså, det vi er på vej til at kaste os ud i, det er måske jævnlige vacciner af en hel population af hele Danmarks befolkning med få års mellemrum resten af levetiden. Og det er jo også en... jeg kan ikke sige, hvad der kan være af utilsigtede virkninger, men det er en risiko, som vi ikke ved noget som helst om. Men jeg kan i hvert fald sige, at det er også en økonomisk belastning på mange forskellige planer, som vi også skal tænke over, at det kunne vi have brugt pengene på noget andet og bedre inden for sundhedssystemet eller inden for vores samfund generelt. Men er det skadeligt at blive vaccineret år efter år? Altså, når man først har fået vaccinen en gang, er det så farligere? Det aner vi jo ingenting om. At blive vaccineret om. Igen og igen og igen? Det aner vi ingenting om. Det gør vi ikke. Okay. Det er jo fordi, vi har ikke noget langtidsfollow-up på det her. Ja. Ej, Christine, jeg kunne blive ved, men du skal til møde, og jeg skal forberede noget EM-show til i morgen. Tusind tak for jeres spørgsmål, og tak fordi I så med derude. Og måske kunne vi lokke Christine herinde en anden gang. Det kunne være spændende. Jeg synes, det er sjovt at være med os, og sjovt at svare på spørgsmål fra folk. Det jeg nyder rigtig meget den der interaktion, der er, og lyst til at lære, som jeg oplever, der er ude i blandt befolkningen. Så bliv ved med at følge med og stille spørgsmål, og så bliver vi klogere alle sammen.